Hejsa og velkommen til modshowet Analyze Baby, hvor vi i dag skal have de smukke modstjerner Bruce Springsteen og ham den hjemløse på gaden. Hejsa og velkommen til Analyze Baby, hvor vi i dag skal have besøg af smukke guys, den hjemløse guy på gaden, som har nogle fabulous modeting, han vil vise til os. Det bliver bare helt vildt fabulous. Hejsa og velkommen Stop der. til Analyze Baby. Vi skal i dag have besøg af Nøgne Jørgen. Nøgne Jørgen har nogle selvtillidsproblemer. Han er nemlig nøgen. Ja, han er nøgen, og vi skal fortælle ham, hvorfor han skal bruge tøj. Så glæd dig til lidt ekstra fun med Super Analyze Baby. Hvor vi i dag skal interviewe de største mennesker nogensinde, Nøgne Jørgen og Mester Bruskadesmester Trommegøl. Halløj og velkommen til Mediemagt. Fortsæt. Velkommen til Mediemagt. Den der linse peger lidt for meget ned. Velkommen til dagens afsnit af Mediemagt. Dagens afsnit, den handler om Facebook. Så du kan se, at vi ikke længere i... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ses næste afsnit. Okay. Velkommen til dagens afsnit af Mediemagt. Det var ikke det, jeg skulle sige, var det vel? Inde i kameraet. Jeg har glemt, hvad vi skal diskutere. Vi diskuterer om spejepølse. Nej. Jo, hvad kan jeg så? Jeg starter det der nu. Ja, der er en mål. Okay, så det er der en pause i 5 sekunder. Ja, jeg har problemer med det, da jeg har kigget på en teori, der bygger på, at regeringen bruger Facebook i flere lande til at finde information om os mennesker og hvad vi laver i hverdagen, i stedet for at gå på databaser. Det kan være ret svært at tænke, at vores Facebook er blevet så personligt i dag, når det er bare internettet, og det så nemt kan hackes. Hvorfor skal der gøre så meget personligt ud af bare en lille hjemmeside? Jo, se det jeg synes, der er sådan vigtigt at huske her, det er, at hjemmesiden var bygget af Mark Zuckerberg, og han grundlagde hjemmesiden som en personlig hjemmeside, som alle kunne komme ind på og lave deres egen profil. Jamen det er rigtig nok, du siger, men stadigvæk så, det blev bygget i den idé, at man skulle kunne oprette sin egen profil og ligesom udvikle sin egen personlige side. Skal der være med at læse? Nej, jeg skal bare lære at holde. Vi har jo fået først. Hvad han siger, at det er blevet meget personligt, men det byggede jo til at starte med på det her forslag med, eller ideen på, at man ligesom var meget social på netværket, og det var noget personligt, og man skal heller ikke acceptere at vende mod anmodninger, som du foreslår for folk, man ikke kender, fordi det er simpelthen ikke det, det bygget til. Nicolas, for fuck's sake. Jeg holdt den i så lang tid, jeg byder af det. 10 sekunder mere. Det er snart lidt løsvist. Lidt spiller for meget. Ja, det er bare. Lad os komme i gang med dagens show af Mediemagt. Du